Är du stadig villig til at vidne imod? Så må vi have noget valg. Det her er aftalen. Her fortæller du alt. Der er lige tre ting. Vi har jo en aftale, Michael. Har jeg skrevet under på noget? Okay. Hvad går det her ud på? Hvad laver jeg her? Han har været med til at røve 60 millioner fra en værdicentral i Gladsaxe. Det er kun fire personer, der selv inklusiv, der ved, at du er. Undskyld. Jeg vil bare gerne se dig igen. Kraftedme færdig med at være gissel i dit lorte liv. Fordi jeg er mænd, der er verden anderledes. Hvem er han så, Bella Klavermanden? Der er intet, de ikke vil gøre for at redde ham. Hvad skal du lave? Jeg har brug for dig. Jeg har brug for din hjælp. Hvad skal du have hjælp til? Og nu skulle du lige holde ud i golf, for der er noget mere. Jeg skrev til dig i et år. Du svarede ikke. Det var jo for din skyld. De der penge fra det her røveri, det har man aldrig fundet ud. Nina, hvor er din telefon? Sandra? Jeg skal lige vise dig noget. Hvis han har brug for dig, så fortæller han dig det, du gerne vil høre. Jeg er rigtig træt af folk, der prøver at spille mig.